frelst. Og de har sådan et eller andet antal, der hedder 144.000, som er dem, der kommer helt op på højsædet, du ved, at sidde. Og derfor så forsøger de jo hele tiden at holde sig efter de retningslinjer, som der bliver foreskrevet fra et sted i USA. Og de skal selvfølgelig også forkynde budskabet, ikke? Derfor går de rundt og stemmer dørklokker og sådan noget. Og det får de også på inden for, det bliver noteret ned i sådan en lille bog, eller det kan være det på computeren, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er virkelig godt at have forkyndt mange timer, ikke? Ja. Derfor har de jo også jobs som vinduespuster, eller sådan nogle nemme jobs, hvor man kan tage fri, eller have fri tidligt, ikke? Og styre det i sådan en ordstyrke. Det var så i det tilfælde min far. Nu skal han rejse sig op med sådan en meget sådan dommedagsagtigt ansigt på, som jeg slet ikke var vant til at se ham med, ikke? Altså, og begyndte at bebønne, ikke? Sådan helt sådan, så han bare til at grine, og jeg ville ikke grine. Jeg var godt klar over, at det var fuldstændig katastrofalt at komme til at grine, ikke? Og jeg kunne simpelthen ikke stoppe. Peter Lars, han begyndte så også at grine, ikke? Og det endte med, at vi sad oppe i den anden stue med ansigtet ind i hver vores hjørne, ikke? På et tidspunkt gik det op for mig, at det der med religion, ikke? Det var der faktisk mange forskellige af her i verden, ikke? Og meget geografisk bestemt. Ja. Så det er fuldstændig vanvittigt, at alle religioner ligesom de synes selv, de var de rettroende. Ja. Men de havde alle sammen en Gud, ikke? Altså, og jeg synes egentlig, det var lidt lige meget, om man kaldte det for Jehova, eller Allah, eller Buddha, eller hvad du nu ville kalde det. Og med den tanke, så havde jeg også altid følt på en eller anden måde, at min frihed var begrænset, ikke? Altså, jeg havde ikke ret til selv at vælge at opleve det. Tingene blev ligesom skåret ud i pap for mig. Man kunne aldrig diskutere med de her mennesker, fordi at de fandt bare et eller andet sted i et eller andet skriftsted, som passede, ikke? Ja. Og så kunne du argumentere lige så godt, du overhovedet havde lyst, fordi hvem kan argumentere mod det? Altså faktisk så har det sådan, at jeg bliver aldrig nogen som en del af nogen som helst religiøs sekt, altså never ever. Fordi jeg gider ikke, at andre mennesker skal bestemme, og hvordan jeg skal leve mit liv, og hvilke tanker jeg skal tænke, og altså vi er jo helt dernede, ikke? Ej, sådan må man ikke være, ikke? Altså alle de der grimme ting, man ikke må, ikke? Altså alle mennesker har prøvet at være jaloux for eksempel, eller misundelige, eller altså alle de der